Historien om en dag i Lille Ly. Der er et sted, der hedder Lille Ly. Det ligger helt ude i skovene ved Forår. Lige der, eller hist, som H.C. Andersen sagde, hvor vejen slår en bugt. Der ligger Lille Ly, og nu skal jeg fortælle, hvad man laver her. Lille Ly er det sted, børnene er om dagen, mens deres far og mor laver voksenting. De går nok på arbejde, kører bil, tager læbestift på, eller skriver kloge voksenting til andre voksne, tror jeg, eller piller næse. Men i hvert fald er det alt for kedeligt at være med til, så børnene, de er i Lille Ly. Om natten er der mørkt og helt stille i Lille Ly. Men når børnene kommer om morgenen, så vupti, som vintergækkerne pludselig stikker hovedet frem af den sorte jord, så er Lille Lys damer der. Det er nemlig det, de fleste af Lille Lys voksne er, damer. Selvom man er det allerførste barn, der kommer, og man er sådan lidt midt om natten og grus i øjnene søvnig, så er det lidt hyggeligt. Man hjælper i køkkenet og er med til at dække bord og tænde stearinlyset, så man kan få grød og hjemmebagte boller. Og så laver de noget varmt og virkelig surt sort tjære, der hedder kaffe. Men heldigvis drikker damerne det selv. Der er to haver i Lille Ly. En til de små børn og en til de store. Når man kommer ind i haven om morgenen, skal man give hånd og sige god morgen. Måske kan du høre det, hvis du lytter ekstra godt efter. I starten var det lidt sjovt, for man giver jo ikke hånd hen i brusen eller til gymnastik. Men faktisk er det lidt rart, for når man har givet hånd og set en af damerne i øjnene, er man helt sikker på, at de har lagt mærke til, at man er kommet. Om morgenen kan man bare lege løs i haven. Inde i den lille have er der en bakke, som de små børn tror er høj som et bjerg. Det er den slet ikke. Det er nemlig bakken inde hos de store børn, der er høj som et bjerg. Men det ved de små ikke, for de kan jo slet ikke klatre så højt. Og de kan overhovedet slet ikke finde ud af at klatre op på taget af et legehus. Det er ellers ret nemt. Man skal skrælle rigtig mange gulerødder for at lave mad til alle børnene i Lille Ly. Og kartofler og rødbeder og nogle af Dianas grøntsagstingester, der er så mærkelige, at man slet ikke kan sige deres navn. Selvom de er ret stærke, er det nu også hårdt for damerne med alt det skralderi. Derfor er der en masse skraldeknive, og så kommer der altid nogle børn helt af sig selv, og så skralder de grøntsagerne sammen. Hov, kan I høre sangen? Godmorgen alle sammen, en ny dag begynder. Hver dag før de store børn skal i skoven, er der rundkreds på torvet midt i haven. Der er en godmorgen og en hilsesang. Sofus er her, Emily er her. Der er sangleje, hvor man sommetider skal være helt stille og helt lille. Og andre gange være en stor kriger og sige uh. Vi er Sankt Mikael, kapromen, graven dræber mine svær. Og pludselig løber de væk ud i skoven med alle de store børn. De er altid i skoven. Hver eneste dag. Altså, når de ikke er på Stensgård og besøger kvæget og grisene og de andre dyr. Men det gør de først, når de er så store, at de selv kan gå hele vejen af den lange, snoede markvej. Om formiddagen leger de små børn i haven. Når de store børn er væk, ved de små børn jo slet ikke, at de er små. Og så kan de alt muligt med skovle og trillebøger og sand. Og måske endda kravle op på deres bjerg. Man kan også tage mudderbad i flyverdragten, hvis det regner og er vådt, men i dag er det sommer. Og pludselig, boing, hopper en gæst ind i de små børns sandkasse. Det er en græshoppe. Helt grøn som et græsstrå, og jeg vil tro cirka lige så stor som en hest. Men ho, de små børn er slet ikke bange. Den er flot. En græshoppe. Et af børnene tør lade hesten gå op af sin arm. Sikke måde man kan være, selvom man er helt lille.
Mens de store børn er ude i den store skov, tager Helle en lille flok af de små børn med i lilleskoven. Helle har en trækvogn med, og hun har kæmpe armmuskler, så hun tror, at hun helt selv trækker vognen. Men det gør hun ikke. Der er meget at se og meget at dufte til i skoven. Og man kan kravle op og holde balancen og løbe og springe ud i luften. Nu er formiddagen gået, og de små børn skal ind og spise. I garderoben tager det samtidig lidt tid, for vil du tro, damerne tager ikke overtøjet af børnene. De skal selv alt det, de kan. Og er I klar over, hvor meget børn i virkeligheden selv kan? Inde ved middagsbordet bliver lyset tændt. Børnene og damerne tager hinanden i hånden og siger tak for maden. Vær så god at spise i ro og fred den gode mad. Skal vi se? Er du klar, Pelle? Felix? Klar. Ja. De voksne kalder maden for økologisk og aerodynamisk eller sådan noget, og siger, at den er uden kød. Men det er der faktisk ikke rigtig nogen, der tror på, for der er både frikadeller og lasagne og suppe. Og børnene spiser hver dag så meget, at Diana må lave kæmpe portioner af den. Når de små børn har spist og selv båret deres tallerkener ud i køkkenet til Diana, så skal de sove. Alle har deres egen barnevogn ude i krybbely, hvor de kan putte med deres dyner og sovedyr. Mens de sover, bliver Camilla ude ved dem hele tiden. Hun er sjælevagt, hedder det. Sjælen, det er det, der er inde i små børns tanker, og den skal man passe godt på. Eventyr, kom til mig. Jeg vil gerne høre dig. Kan I høre det? De store børn er kommet hjem på skoven, og nu skal de have eventyr. Samtidig er det svært at huske det hele i et langt eventyr. Men så hjælper børnene bare. I dag er det Pia, der får hjælp af en af de store piger. Børnene synes, historien er spændende, og de er gode til at være stille. Og man kan også høre, hvad de små dyr i eventyret hvisker, og det skal man ellers have supermands ører for at høre. Mens de store børn får eventyr, kan de dufte maden oppe på bordet. Nogle af drengene er så sultne, at de næsten ikke kan vente. Det er nemlig rigtigt, det ved du godt, ikke også? De store børn får det samme at spise som de små. Så det er det samme. Altså, de store børn bliver selvfølgelig ikke smurt ind i mad i hele hovedet, ligesom de små. Men ellers er det det samme. Nu er jeg også en lille bror. Se mig en gang, hvad er nu det? Vil nogen måske spørge. For efter maden finder alle de store børn et tæppe, en pude og en lille dyne frem, og så ligger de sig rundt om på gulvet. Det gør de hver dag, de er kommet hjem fra skoven og har spist. Nu skal vi dangdere, siger damerne, og så skal alle ligge ned i en halv time. Man behøver ikke sove, man skal bare være helt stille. Til sidst er det sådan, at de bitte små støvfnug i luften kan høre hinanden, når de lander. Bump, lille bitte bump. I haven om eftermiddagen må børnene som regel gøre lige, hvad de har lyst til, og der er plads nok. Der er urtehaven og voldgraven og torvbanerne, og lunden og legehusene og sandkassen og vandbanen og bålhytten og skovbrynet og bjerget, og så meget, at man kan blive helt forpustet, hvis man skal sige det hele.
Det bedste er, hvis man kan lege en leg, der er så sjov, at man bliver helt væk i tankerne og glemmer alle andre ting. Eller kravle og klatre op, hvor man kan se helt til verdens ende. Alle børn i Lille Ly må gerne klatre. Damerne ved nemlig, at børn, der selv kan kravle op i et træ, de ved godt, hvordan man holder fast, så de ikke falder ned. Ja. Så kan du røre rundt igen. Nogle børn går ind og hjælper Diana med at bage ind i køkkenet. Diana er ligesom de andre damer. Altid er det børnene, der skal gøre alting. Børnene tager stole frem. Børnene finder vaskekludet og gør dem våde. Børnene tørrer bordet af og hælder mel op i dejfadet og rører rundt. Og ved I hvad? Når de er færdige, så er det også børnene, der tørrer bordet af igen og ryder til side. Du har de bedste muskler til at være i køkkenet, Carla. Det har du. Ja, fine. Der er ikke noget at sige til, at børnene samtidig er lidt trætte, når de kommer hjem fra Lille Ly. De små børn er også ude om eftermiddagen. De leger i den lille have, og dem, der vil, er med ind i kaningården og giver kaninerne mad. Sådan går en dag i Lille Ly, også når det er koldt og det regner. Om fredagen, om eftermiddagen, når mor og far kommer, må de små børn komme med ind til de store. Helt ned i bunden af haven er det store bålsted. Her kan man bage pandekager sammen. Og så kan weekenden begynde. Med at børnene leger, og de voksne snakker og står og ser ind i ilden, mens pandekagen langsomt bliver brun og lækker. Her slutter den lille historie. Men i morgen er der igen en ny dag, og så begynder det hele forfra i Lille Ly.